På hjemmesiden hos en dansk gruppe, der hedder Kaldet til Islam, kan man blandt andet se denne video. Den 11. september 2001 har været en storslået år, en pragtfuld år. Vi spørger, om sådan en type propaganda overhovedet er lovlig her i Danmark, og vi møder en mand, der selv blev en del af det radikale muslimske miljø, om lidt her i 21'eren på News. Et enigt byråd i Fredericia udtrykte her til aften mistillid til byens borgmester Thomas Banke, der tilsyneladende har svært ved at se forskel på kommunens penge og hans egne. Så hvad nu? Se med senere. Rottefingerne har travlt i den her måned, for der er usædvanligt mange husejere, der har fået uønskede gæster. Vi fortæller, hvad det skyldes. Og Niklas Bentner har været under kniven. En skade i lysken har betydet, at landsholdsangriberen blev opereret her til eftermiddag. På News med Michael Kamper. Vi begynder med yderliggående islamister her i Danmark. En gruppe med navnet Kaldet til Islam hylder blandt andet terror på sin hjemmeside. Kaldet til Islam har lagt en video ud, der udråber Osama bin Laden til en stor helt og lovpriser terrorangrebene den 11. september 2001 i USA. Den 11. september 2001 har været en storslået år, en pragtfuld år. Det var et år, hvor verden blev delt op i to lejre, mellem haq og batil, mellem kufr og iman, mellem troskab og vantroskab. Det er sandsynligvis ikke lovligt at lægge en film som den her ud på en dansk hjemmeside. Det mener en ekspert i strafferet. Hvis det er sådan, at der på en hjemmeside er ytringer, som krænker danske interesser, for eksempel ved, at der står noget på dansk, så kunne det godt være en mulighed, at man kunne straffe her i landet. Gruppen Kaldet til Islam lægger ikke alene film ud på sin hjemmeside. TV2-nyhederne kunne i går afsløre, at medlemmer af gruppen næsten dagligt bliver undervist af den radikale imam Omar Bakri, der fra sit hjem i Libanon prædiker over internettet. Her kan de unge danskere lytte til Omar Bakri, der for eksempel udlægger islam på den måde, at drab på de vantro er tilladt, og at anholdelse af én muslim bør følges op af kidnapning af 10 ikke-muslimer. Omar Bakri spillede også en rolle under en demonstration tidligere på året på Kongens Nytorv i København. Her talte Omar Bakri til forsamlingen via en telefon, der var koblet til en højttaler. Og også det, vi så her, er sandsynligvis ulovligt. Det er jo ganske grove ytringer, der er tale om, og hvis man tager dem for pålydende, så er der formentlig tale om en overtrædelse af straffelovens bestemmelser om offentligt at tilskynde til alvorlige forbrydelser. Og så kan jeg sige velkommen til formanden for Folketingets Retsudvalg, nemlig dig, Karina Lorentzen. Vi hører her, at yderliggående danske muslimer lægger materiale ud på internettet, som sandsynligvis er strafbart, og at de holder demonstrationer med strafbart indhold. Og alligevel så er der ikke rejst nogen form for sigtelse mod dem. Hvad mener du om det? Jeg kan ikke nok tage afstand fra det, der foregår her. Det er for det første vældig provokerende, og det er også ret skræmmende budskaber, de lægger for dagen. Men jeg har meget stor tiltro til, at både politiet og PET holder rigtig godt øje med det her, og jeg synes også, at vi ser, at de rejser sager. Hvorfor det ikke er gjort i den konkrete sag, det kan der jo være mange årsager til. Måske pågår der efterforskning, vi ikke ved noget om. Og måske handler noget af det om, at nogle af de ting, der foregår på internettet, i hvert fald kan være svære at finde tilbage til den oprindelige kilde, og så få vedkommende retsforfulgt. Men jeg vil godt understrege, at det her, det er noget, som både politiet og PET tager rigtig alvorligt. Og de har selv, PET, i en redegørelse efter de forfærdelige ting, der skete i Norge, sagt, at for eksempel internettet er et særligt fokusområde, og at indsatsen her i de kommende år skal
udbygges. Og det synes jeg fortæller, at de tager det her meget alvorligt. Vi har spurgt os for i dag, både hos PET og hos Rigspolitiet, om de mennesker, som var med i demonstrationen, vi ser billeder fra her, nemlig den på Kongens Nytorv i september, om de vil blive retsforfulgt. Men det vil de ikke svare på, hverken hos Rigspolitiet eller hos PET. Mener du, at de mennesker bør retsforfølges? Nu er det jo sådan, at når man sidder i Folketinget, så laver man lovgivningen, og så er man hverken dømmende eller udøvende magt. Så de spørgsmål vil jeg helt overlade til politiet og PET, som jo arbejder med de her ting. Men det er da min klare holdning, at hvis der er foregået strafbare ting, jamen så skal man gribe ind over for det. Det sender et meget klart signal om til de her miljøer, at det er ikke noget, man skal gøre, og jeg håber da også, at det kan være med til, ifald det sker, at holde nogle unge mennesker ude af de her radikale miljøer, fordi det faktisk har nogle konsekvenser. Og noget af det, som er centralt i den her sag, det er, at der foregår en rekruttering via internettet, ikke sandt? Der har PET i en rapport tidligere i år selv peget på, at det er et område, der skal holdes et vågent øje med, hvis man vil holde øje med de radikale miljøer. Føler du dig overbevist om, at PET har de redskaber, der skal til, for at monitorere, hvad der sker ude på nettet? Jeg føler mig i høj grad overbevist om, at PET har de redskaber, der skal til. Jeg synes, de har været meget succesfulde med nogle af de operationer, som de har gennemført, og de har afværget en hel del på dansk jord. Så det tror jeg, vi kan være meget tilfreds med. Men de sagde selv i kølvandet på det, der skete i Norge, at de ved godt, at der foregår ting på internettet, og derfor har de behov for at udbygge indsatsen her i de kommende år, så man kan imødegå ekstremisme her. Det er jo et ret væsentligt redskab i forhold til radikalisering, men jeg synes også, at den redegørelse så viser, at PET ved, at der er et fokusområde her, og de gør faktisk rigtig meget for at forebygge de ting. Og med det siger jeg tak til dig, Karina Lorentzen. Og dermed velkommen til dig, Christian Mathias Kristniak. Vi skal tale om, hvad det er, der foregår inde i de her radikale miljøer, fordi du har selv været en af dem, som har været tiltrukket af dem og været inde i et af de her radikale muslimske miljøer. Jeg skal understrege, at du i dag er ude af det, og at du i dag faktisk arbejder på at bekæmpe de her radikale grupper. Men fortæl os, hvordan gik det til, at du kom ind i sådan et radikalt muslimsk miljø? Altså måden, jeg blev tiltrukket af det, var igennem en klassekammerat, som inviterede mig på noget grillmad ude på stranden, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvilket miljø han tilhørte. Jeg vidste bare, at han var en person, som var interesseret i islam og undersøgte, hvad islam egentlig gik ud på. Så når jeg var ude her til den her grillmad, så efter vi snakkede lidt og havde det sjovt, så spurgte de, om jeg ikke havde lyst til noget undervisning, hvor de ikke nævnte, hvem det var, eller hvordan det ville foregå. Og så efter jeg havde fået noget undervisning hjemme hos en, uden nogle bøger, hvor der stod navnet på den her organisation, så sagde de, om jeg ikke havde lyst til at blive en del af dem. Og det er sådan, jeg blev tiltrukket af dem i virkeligheden. Så det var sådan en bid for bid, sådan ligesom når man lærer at ryge først et hiv, og så en hel cigaret, og til sidst en hel pakke, eller hvad? Ja, i virkeligheden så er det lidt, hvad jeg kalder børnelokkermetoden, hvor man tilbyder lidt slik og siger lidt pæne ord og så videre, og så når barnet er tæt på, så tager man fat i det her og indoktrinerer dem. Følte du dig tiltrukket af det, da du var inde i miljøet? Det, jeg følte mig tiltrukket af, var i virkeligheden det politiske i det. Jeg er en meget politisk anlagt person. Jeg har været medlem af et politisk parti her i Danmark i længere periode nu. Jeg arbejder for Nydansk Ungdomsråd, og så er jeg også medlem af Minhag Ungdom. Så politikken i det var det, der tiltrak mig. Og hvad med selve budskabet i det? Lad os lige prøve at se et klip fra en af de videoer, som den gruppe, der hedder Kaldet til Islam, har lagt ud. Lad os lige prøve at høre, hvad det er for en retorik, der bliver brugt. Muslimerne rejser sig åbenlyst, kommer ud og kalder til al-Islam. Hvis Vesten havde troet, at ved at få ramt på Sheikh Osama bin Laden, rahimullah, så havde de fået ramt på islam, og muslimerne, så må de tro om igen. For Sheikh Osama bin Laden, rahimullah, var en almindelig mand, ligesom alle os andre muslimer. Han kom, han gjorde sit arbejde og forlod denne verden som martyr, det største opnåelighed i al-Islam. Ja, altså du var ikke lige med i den her gruppe, som altså hedder Kaldet til Islam. Du var med i en anden gruppe, også en kendt gruppe, der hedder Hizb ut-Tahrir. Ja. Men retorikken her, kan du genkende det? Ja, det kan jeg genkende. Også da vi holdt vores antiradikaliseringskonference hos Nydansk Ungdomsråd den 11. september, der lavede præcis den her gruppe en video imod os, hvor de brugte den samme retorik. Og så du nok kan høre, så er det ikke veluddannede mennesker, der sprog har masser af fejl. De udtaler ord forkert, de bruger forkerte ord i eller de bruger nogle ord forkert i en kontekst. Så det er nogle mennesker, som desværre er nogle stakkels sjæle, som bliver fanget af en som Omar Bakri, som da Libanon-krigen i 2006, hvor Israel begyndte at bombe Libanon,
der bedte han og tiggede han i Storbritannien, om han ikke kunne komme tilbage til England. Så det er nogle stakler, der bliver forført af en mand, som har lidt karisma, som kan finde ud af at komme med nogle islamiske tekster ud af kontekst, og så tager de bare imod det råt, desværre. Altså, som hvad skal man sige, en almindelig dansker, der tænker man, kan det virkelig passe, sådan at de køber den her retorik? Altså, det virker på en eller anden måde for svulstigt, for uvirkeligt. Men sådan føles det vel ikke, når man sidder midt i det? Det, der desværre er, det er, at de fanger mange unge 14-17-årige og tager dem, hvor de ikke har nogen gymnasiel uddannelse, hvor de lige er færdige med 9. klasse, og hvor folk i virkeligheden begynder at interessere sig for islam. Så begynder det at komme nogle koranvers og nogle udtalelser fra profeten, og så siger de, jamen hvis profeten har sagt det, og hvis Gud siger det, så må det være rigtigt. Men i virkeligheden, hvis man kigger på selve de korantekster, de kommer med, så tager de bare nogle ord ud af kontekst. Og så bruger de det her til deres formål. Altså intet sted siger islam eller profeten, at det er tilladt at dræbe civile. Intet sted siger han, at det er en rigtig god idé at kidnappe 10 ikke-muslimer for at få løsladt en muslim. Så de bruger en hel masse ting ud af kontekst, desværre. Hvorfor hader de så demokratiet og ikke-muslimer så meget? Et problem, der har været ved det ledende frie samfund i verden, det er USA, det er, at de har ageret som verdens politimand i virkeligheden. Jeg kommer selv fra Sydamerika. Min mor sad i fængsel 2 år under diktaturet i Uruguay i 70'erne. Og der var det med USA's støtte. Og det samme er sket i Egypten, det samme er sket i Marokko, det samme er sket i Syrien, hvor USA støtter de her diktatorer, der er på magten dernede. Så er der mange af de her unge muslimer, de siger, jamen det her det er demokratiets skyld. Det er på grund af demokratiet, at diktatoren er i vores lande. Og i virkeligheden så er det ikke sådan der. Så det vil sige, at når der er en fli af uretfærdighed der, så bliver den brugt til at sælge hele pakken med. Sådan jeg skal forstå det. Ja, altså nu har jeg nævnt det vores antiradikaliseringskonference et par gange. Men der er den også blevet brugt imod os. Hvor vi havde inviteret en lært fra udlandet, Dr. Tahir Kadri, som er blevet rost af Nick Clegg og David Cameron og andre kendte politikere i verden. Og når vi tog ham, så desværre også her i studiet, TV2 News, der tog I hans udtalelser om et helt andet emne end radikalisme og terrorisme, hvor han har nogle andre holdninger, hvad vi er vant til her i Danmark. Og så sat fokus på dem, i stedet for det, som fokus var, som var radikalisering og terrorisme. Vi skal bekæmpe det her med alle de midler, vi har, både med ordet og med lovgivning. Hvis vi nu holder os til de grupper, vi ser her, så ser vi, at de bruger formuleringer som Danmark i helvede. Den slags ting. Altså, de tydeligvis tager afstand for det samfund, som de jo altså bor i. Lad os lige høre et klip med en af de mange politikere, der har udtalt sig om sagen i Danmark. Her er det Venstres Inger Støjberg, der har en klar opfordring til de unge mennesker. Jeg synes faktisk, at de skulle overveje at rejse til et land, hvor man deler de holdninger, som de har, og der er flere lande at rejse til. Så det synes jeg egentlig, de burde overveje. Men alt talt, jeg tror, de synes, det er bekvemt at være i Danmark. Ja, det er egentlig et meget godt spørgsmål, hun stiller. Altså, hvorfor rejser de ikke bare til de lande, hvor de synes, at forholdene passer meget bedre til dem? I virkeligheden så mener de, at der er intet land i verden, der passer til deres forhold. Selv Saudi-Arabien mener, at de ikke er rabiat nok til deres holdninger. Så de er også født og opvokset i Danmark, så det er svært alligevel at tage de her mennesker ud af landet. Også mange af de her unge, de mener, at deres pligt er ikke i Mellemøsten. Deres pligt er at gøre Danmark til muslimsk land. Og derfor så bliver de her i Danmark. Og selvfølgelig så er det også lidt nemmere for dem. Og noget af det, som du så gør her i Danmark, det er, at du er begyndt at bekæmpe de her grupper. Hvordan gør du det? Altså udover radikaliseringskonferencen, så er jeg også medlem af en gruppe, der hedder Minhaj Ungdom, som er en muslimsk ungdomsforening, hvor vi for eksempel var her i lørdags faktisk ude og dele roser til befolkningen her i Danmark. Vi var ude på Strøget, hvor vi ønskede folk glædelig jul for at vise, at vi har et kærlighed til Danmark, at vi også har et kærlighed til vores medmennesker, og vi ønsker fred og kærlighed iblandt alle, uanset trosretning. Og noget andet vi også gør, det er, at vi holder seminarer omkring de korrekte termer af jihad for eksempel, eller sharia, eller andre begreber, som de her desværre mistolkede mennesker har taget til sig og vendet om til deres fordel. Og med det siger jeg tak til dig, Christian Mathias Krishniak. Tak skal du have. En ny film